Vi fik en udgangsværdi i V5-spillet på 126 kroner efter sejren til Out of Nowhere i første afdeling. Nu vil vi være klar til den anden afdeling. Afbud for nummer 11, Imperial Kronos. Og de 11 ekvipager vil være godt samlet bag startbilen. Og cirka 100 meter frem til start. Og der gik starten til fjerde løb. Alle heste fejlfrit så langt. God start for nummer 6, Myland Saløv. Udvendig nummer 7, Black Progress. 8 Gigatrap åbnede også ganske godt. Bjørn Jørgensen allerede fremadgående i sporene med 12 Majsimoni. Men det er 6 Myland Saløv i front. Nærmest nummer 7 Black Progress. I ryggen 8 Gigatrap. Selvfølgelig indvendigt et Whizpast. Udvendigt 12 Majsimoni. Der i sin ryg har 3 Canuti. Så følger 2 Kongsander derefter. Og det virker som om, at de allerede har fundet deres positioner. Kom op til de første 500 meter, og dem har afviklet Myland Saløv efter 16,6. Og det er vel ganske normalt tempo for den her klasse. Vi noterer en galop for 5 Busak. Og så er den måske ude af løbet. 6 Myland Saløv i føring. I ryggen 7 Black Progress. Udvendigt 12 Majsimoni. Indvendigt 8 Gigatrap, der bag sig har et Whizpast. Udvendigt 3 Canuti, der i sin ryg har 2 Kongsander. Så følger inderbane nummer 9 Løsimoni. Og udvendigt har vi 10 Maxisimoni. 6 Myland Saløv afviklede kilometeren efter beherskede 18,7. Her hvor vi har taget hul på den sidste runde. Fortsat med 12 Majsimoni som første hest i andet spor. 8 Gigatrap ser også ud til at være ude i andet spor nu. Men det er 6 Myland Saløv der fremme. I ryggen 7 Black Progress. Udvendigt 12 Majsimoni sammen med 8 Gigatrap. 3 Canuti har lige lidt problemer med temposkiftet der. Og det får nummer 2 Kongsander til at begive sig afsted igennem tredje spor. Indvendigt nummer 9 Løsimoni. Er der ellers nogen, der accelererer ned bagfra? Ikke sådan for alvor. Det er nummer 6, Myland Saløv, som Keneke han arbejder med at holde på bidet her rundt svinget. 7 Black Progress den nærmeste. 12 Majsimoni virker faktisk slået. Et Whizpast ind i inderbanen, så er det 8 Gigatrap. 2 Kongsander har heller ikke rigtig noget at komme med. Den gik også til planken nu. Det ligner unægteligt Keneke og 6 Myland Saløv der fremme. 6 Myland Saløv ned mod stregen. 7 Black Progress den nærmeste, og den kommer måske ud til et angreb. Nej, det gør den ikke. Den bliver siddende i inderbanen, så det ser ud til at Keneke måske